Hej, mit navn er Sasha, og jeg er leder af kundesupport. I denne korte video vil jeg fortælle dig om Tribe CRM og hvad vi kan gøre for din virksomhed. Vi arbejder tæt sammen med virksomheder over hele Europa, og vi ved, at virksomheder i dag skal jonglere med massevis af forskellige systemer. Ofte føler de, at der mangler noget. Og med de fleste CRM-systemer bliver du tvunget til at arbejde på en bestemt måde. Det er kompliceret, ufleksibelt og spild af tid. Du har brug for et system, der ikke sætter begrænsninger for dig, men tilpasser sig og vokser sammen med dig. Derfor har vi lavet Tribe, et smart og fleksibelt CRM-system til europæiske virksomheder, både små og mellemstore. Systemet kan nemt tilpasses til dine arbejdsmetoder. Med Tribe kan du tilføje de avancerede funktioner efter behov, også funktioner, som typisk ikke findes i et CRM. Vi dækker alle behov fra lead generation til udstedelse af fakturaer og alt det i ét system. Tribe er nemlig designet til at støtte jeres vækst. Tribe er modulbaseret. Du bruger kun det, du behøver. Tilføj ekstra funktioner, når det er nødvendigt, og betal kun for det, du bruger. Tribe er bygget til at støtte din virksomhed, ligegyldigt om I er 2 ansatte eller 200. Tribe skaber hurtig værdi for jer med plug-and-play-moduler, blandt andet projekter, finansiering og meget mere. Tribe er mere end bare et CRM. Vi centraliserer og effektiviserer hele jeres virksomhed på én platform, med alt lige fra marketing til salg og projektstyring. Vi understøtter jeres virksomhed, fra den første salgsaftale til den næste store udvidelse. Hold fokus på det, der virkelig betyder noget. At skabe glade kunder og bæredygtig vækst. Spar tid med smart automatisering og indbygget AI og spring de manuelle arbejde over. Få automatisk tildeling af opgaver, planlægning af opfølgning og opdatering af kundedata. Man kan ikke anvende den samme løsning til alle virksomheder. Derfor er Tribe bygget til at være virkelig fleksibel i forhold til jeres arbejdsgange, jeres funktioner og jeres mål. Tribe understøtter jeres arbejdsmetoder og er bygget med et design, der sætter mennesket i centrum. Dertil er systemet målrettet til europæiske virksomheder. Hos Tribe er vi her for at hjælpe dig med at arbejde effektivt og vokse hurtigere med et system, der passer til jeres måde at drive virksomhed. Hvis du vil se, hvordan det virker, så kontakt os og lad os tage en snak.